Der er stor forskel på, hvad de to præsidentkandidater, Hillary Clinton og Donald Trump, vil gøre med amerikanernes skat. Hvis det er Donald Trump, der bliver præsident, så lover han at give mærkbare skattelettelser til amerikanerne og særligt til dem i middelklassen. Men det løfte er noget, som selv konservative skatteøkonomer stiller spørgsmålstegn ved. Økonomerne siger, at det i stedet er den rigeste procent, der vil kunne stoppe op mod 1 million kroner ekstra i lommen om året, hvis Trumps plan bliver til virkelighed. Til sammenligning står en middelklassefamilie til at få 3.000 kroner mere om året. Økonomer forventer, at Trumps plan vil efterlade et hul i statskassen. Et bud lyder på, at den amerikanske stat vil miste mindst 4.000 milliarder dollars ifølge en konservativ tænketank. Det svarer til fire gange den samlede værdi af IT-giganterne Apple og Microsoft. Til gengæld er der enighed om, at Trumps planer kan skabe øget vækst. Hvis det er Hillary Clinton, der løber med verdens mest magtfulde post, så er der færre grupper, der vil mærke en ændring i skatten. Clinton har stillet en mindre skattelettelse i udsigt til middelklassefamilier, og ellers så er det den allerrigeste del af befolkningen, der kan mærke ændringen. De rigeste amerikanere skal betale mere i skat, hvis det står til Clinton. Her forudser eksperter, at de højere skatter på især de rigestes indkomster vil give op mod 1.000 milliarder dollars mere i statskassen, hvis altså Clintons plan bliver til virkelighed. Planen kritiseres til gengæld for at ville sænke væksten.